Jesper, det bliver til et uafgjort resultat på hjemmebanen mod Lyngby her i weekenden. Du bliver skadet i den kamp. Hvordan ser du den her kamp fra bænken af? Jamen altså, jeg synes lidt, at Lyngby de var mest dominerende, var mest på bolden, men på den anden side, så synes jeg også, at vi ligesom i mange andre kampe tillader dem at have bolden i nogle områder, som egentlig ikke bliver så farlige. Og omvendt, så synes jeg også, at chancemæssigt bliver det en nogenlunde lige kamp. Så det eneste, der tæller til deres fordel, det er, at de har bolden noget mere, end vi har. Og det synes vi jo ikke er så farligt. Så det var egentlig fornuftigt nok, og en uafgjort var nok fair nok. Selvfølgelig er det lidt ærgerligt for at tilskuere, og egentlig også en til, at der ikke findes en vinder, altså hvis det kunne være os selv. Ikke? Men mange gange har vi også stået i den her situation, og så været ærgerlige over at få et nederlag til sidst. Så et point var nu udmærket. Som jeg sagde før, så bliver du skadet her i slutningen af første halvleg. Hvad sker der i den situation? Jamen, jeg prøver at presse en modspiller der ud over sidelinjen. Og må sprinte igennem, og lige der mærker sig et stik ind ad låret, og kan mærke, at det er noget, der sætter sig. Det er på en eller anden måde en muskelskade, en krampe, en forstrækning, en fibersprængning, som vi nu skal se, hvordan det forløber her det næste stykke tid. Men det er svært at nå den førstkommende kamp, men optimistisk, så nummer to kamp kunne nok være inden for rækkevidde. Og selvom du siger, at det ikke er sikkert, at du skal være med i weekenden mod AB, hvad tror du så, det bliver for den kamp? Det er jo også en vigtig kamp i det her bundopgør. Ja, helt sikkert. Altså, AB er det de hold, som vi skal spille lige op med, og det kunne også være spændende at få noget med derfra, også i forhold til tabellen selvfølgelig, at de ligger lige over stregen, og vi selvfølgelig stadig kigger på at få lagt lidt til i forhold til det. Så jeg tror, det bliver en lige kamp med to hold, der meget gerne vil have point ud af det. Jeg tror det på den måde, så tror jeg ikke, at det bliver et hold, der er meget mere boldbesiddende end det andet. Det vil du love os meget i hvert fald. Og da du kom til Roskilde her i vinterpausen, så det ikke særlig godt ud i tabellen. Nu ser det langt bedre ud. Hvordan ser du optimistisk på tingene? Jamen, jeg synes også dengang, jeg kan huske, vi havde et interview der, hvor jeg allerede der synes, at der var potentiale, som måske var lidt uforløst, at det var nogle små justeringer, der skulle til, for at det gik op i en højere enhed. Og det synes jeg egentlig også, at trænerne har formået, og spillerne også har formået, at vi har samlet os om denne opgave, og det har hængt fint sammen. Og det har kastet mange point af sig, fordi jeg synes egentlig, der var en spillertruppe i forvejen, som var ganske stærk. Gode tekniske spillere med masser af fart, og det giver som oftest nogle point i længden. Ikke? Så synes jeg egentlig, at heldigvis har det vist sig altså fra den bedste side fra vores side. Ikke? Og når vi spillede mod nogle af de andre hold, som også ligger i bunden og fået nogle gode resultater med derfra. Når vi nu vinder over de andre bundhold, altså, hvordan ser du så chancerne for overlevelse? Jamen, det er det der alfa og omega, kan man sige, i overlevelseskampen. Nu har vi taget både Brøndshøj og Fredericia to rigtig vigtige stik. Så AB kunne også være rigtig fint at putte den oven i hatten. Men ellers så, når vi går og samler point også i de andre kampe, hvor man ikke rigtig regner med måske, at der kommer tre point ind, som Horsens udebane for eksempel, og Vendsyssel hjemme var også tre lune point. Ikke? Så på den måde så har vi på kort tid fået lagt god afstand til stregen, og det skal vi selvfølgelig blive ved med at holde fokus på, fordi at hvis man lige pludselig ikke holder fokus på det og taber nogle kampe, så kan man komme ind i en ond spiral igen. Jo.